Hej alle sammen. Vi har lavet en update, som vi gerne vil vise jer. Og ja, det er en kæmpe map i Fortnite. Vi skal holde en kæmpe krig på den. Så det er bare, om I vil komme. Fordi, ja, den er kæmpe. Og ja. Vi glæder os bare mega meget. Det bliver sådan næste lørdag nok. Ja, der hul, det kæmpe ting dernede, det er det ikke nu. Ja. Men vi glæder os afsindelig meget. Og vi har brugt nogle par dage på det her. Og der er de der veje der, det er sådan nogle veje ned til andre. Fordi der er sådan tre etager, tre kæmpe etager. Vi har brugt sådan hele 2 dage på det. Og det er det eneste, vi har gjort de dage. Ja, og så har jeg sådan en masse ting, det er sådan en bouncer, hvor man sådan kan hoppe, det kan man ikke se udenfor, men alligevel, ja, det bliver mega fedt. Og nu tror jeg bare, jeg vil gå ind, så ja. Her har vi et rum i den første etage, så vi, ja, det er bare et af rummene. Så ja, det var bare det. Ja, nu går jeg bare lige ud. Her er sværdet foran tronen, og det her, det er den der Ice King-tron-agtig, så. Det var mega nice, så nu skal jeg lige danse default. Ja. Det er bare nice. Og jeg elsker det. Det her, det er anden etage. Vi har brugt ret meget tid på den her. Det er ikke min yndlingsetage, det er den tredje, men her har vi Oscar, der bygger en båd. Det er ret nice. Den kommer I til at se fuldendt, når det er det. På næste lørdag. Så ja. Og her har vi nogle døre, som jeg har glædet mig til at vise jer. Det er ret nice. Og prøv at se her, så går man lige ind. Så kan man lige lukke døren, og så kan man lige gå derind. Det er sådan et campersted, så kan man camp der og være der. Det er mega fedt. Ja, vi glæder os til at møde dig. Ja, her har vi 3. etage, min yndlings. Jeg elsker den. Og ja, der er sådan lys derovre. Og nogle tårne. Og ja, så er der bouncer! Og den kan vi også bare hoppe rundt på. Vi har en masse af dem heroppe. Vum, vum. Og her har vi en kæmpe computer. Den er også kaldet. Jeg synes, den er mega fed. Så er der noget lys der. Det er nice. Her har vi en mus. Og der. Så herovre, så kan du sådan gemme dig bag den her. Og de der blokke der er ved siden af. Det er meget. Der har vi en til. Nej, men hop, flyv. Så herover der har vi det der tårn der. Så hopper lige herop, og ups. Ja. Derop, og så kan man lige tage en sniper. Og lige, pow! Men det gør jeg ikke, fordi jeg kan ødelægge noget. Men reglerne, de er meget nemme og simple. Hvordan? Du kan ikke bygge. Du kan ikke ødelægge ting. Du kan ikke smadre noget. Ja, bare prøv at gøre det som andre. Så det er nemt at se, hvordan vi gør. Bare gør det. Vi glæder os til at se dig på næste lørdag. Hej.